Det her det er en lille instruktionsvideo, som viser dig, hvordan du bruger vaskemaskinen på Skjernvej. Vasketøjet, som der skal vaskes ned af vores klude og vores viskestykker, befinder sig i den grønne kurv oppe ved siden af køkkenet. Kurven tager du med ned i kælderen, ned til vaskemaskinen, som står dernede. Når du har puttet vasketøjet ind i vaskemaskinen og lukket døren, så indstiller du vaskemaskinen til 95 grader koge og kulørt vask. Du kan se på knappen her, hvordan den skal stå. Så finder du vaskepulveret eller vaskemidlet, som står på hylden oven over vaskemaskinen. Vaskemidlet hælder du i skuffen, og du skal cirka bruge en halv kop fuld eller en halv lågfuld. Derefter så lukker du skuffen igen og tænder for maskinen, og det gør du ved at trykke på knappen DR. Kurven tager du med op ovenpå igen og sætter op ved siden af vasken op i køkkenet, så den er klar til næste gang.